Hej alle sammen, i dag kan jeg godt tænke mig at lave en video til jer, og jeg har glædet mig så ekstremt meget til at lave den her video til jer. Ja, det er fordi jeg skal lave mit Tyskland haul, og som I nok, eller det ved I, det ved I. Som jeg nok ved, har jeg været i Tyskland, og det gjorde jeg i går, altså søndag, og det var super hyggeligt, jeg var sammen med min kusine og en der hedder Mogens, og ja, det var super hyggeligt, og ja, like i den her video, hvis I gerne vil have et My For A Friend tag med min kat, så like den her video, hvis I gerne vil have et My For A Friend tag, og det kommer i morgen, hvis I sådan vil det. Jeg tror i hvert fald, at jeg laver den morgen, men så like gerne lige, hvis I vil have et My For A Friend tag med min kat, og så lad os egentlig bare til at starte den her video. Hvis vi sådan tager sådan det slik, jeg har købt i et klip, jeg har ikke købt meget slik, jeg har ikke købt så meget slik. Men ja, den første jeg har, og det lige nok, what? Hvor meget har du lige spist af den? Nej, sådan 18 bare, når man åbner den. Og det er nogle saltfisk ting. Og ja, det var sådan en her for 40 kroner. Og jeg vil lige lægge den væk, for ellers kommer jeg bare til at spise alle sammen. Så det er virkelig dårligt. Det skal jeg ikke. Men ja, de ser bare sådan her ud. Og så smager de bare. Gud. Altså. Det smager virkelig bare godt. Det næste er sådan slik, jeg købte, eller det er sådan en Rittersport plade ting. Og jeg stoppede videoen, fordi jeg lige skulle spise deres fisk færdig med jer. Og undskyld, hvis lige skifter hår. Ja. Men jeg købte nogle Rittersport med kist og øjebånd, som virkelig lækker ud. Og der var sådan 10 for 50 ml for at tage en. Sådan. Så meget chokolade kan jeg virkelig heller ikke klare at spise. Jo, det kan jeg godt. Men jeg købte bare en af den med kist, og virkelig den var sådan den, der så sådan OK lækres ud, eller sådan mest lækres ud. Den så virkelig bare lækker ud, så den købte jeg, og den kostede 7 kroner, så det er virkelig billigt, eller 6 i forhold til, hvad det koster i Danmark. Den næste ting, jeg købte, det er faktisk 4 chili, eller faktisk 4 knickknacks pakker, men jeg har bare spist en af dem på vej hjem i går. Men ja, I kender nok knickknacks, det er bare en med knickknacks. Og ja, det var virkelig dyrt for den der, men jeg skulle have den for 4 for 50, det var virkelig dyrt. Men ja, jeg skulle bare have mine babyer, så ja, dem købte jeg, og de er bare virkelig lækre. Det er mine I love it knickknacks, det er kun mine. Det var lige hurtigt til slik, jeg købte, og jeg ved godt, det var så meget, men så videre til beauty, som heller ikke har købt den overdrevet meget af. Det er ikke så meget, men ja, lad os egentlig bare til at starte, og jeg starter med beauty shop. Hver gang i Tyskland, så skal jeg ind i beauty shop. Jeg skal derind i beauty shop. Hver gang jeg er i Tyskland, så skal jeg i beauty shop. Og jeg har noget mere, og jeg kender noget. Den første ting, jeg har købt, det er en Labello Hydrocar, som ser sådan ud, ja. Ja, jeg synes bare, alle havde den, så nu skulle jeg også lige prøve den. Og den dufter sådan ikke så meget. Det er bare en Labello Hydrocar. Den næste ting, jeg har købt, det er Labello. To af de her Labellos. Jeg ved ikke, hvad de hedder. Labello Camille og et eller andet, ja. De sidder sådan her, og jeg tror først, det var sådan den der oliven, men det var altså ikke det sådan en. Ja, jeg ved ikke. Men det var sådan noget risengrød med sådan, hvad hedder det, kanel og sådan noget ovenpå. Og ja, den der kostede 10 kroner for sig, så det var sådan 10 kroner at spare, og de her, de kostede sådan 2 værdi, så det var virkelig billigt. Så ja, der kom jeg sådan kun af. Med 20 kroner for 3 mega gode Labelloer og ting Labellos. Og den næste ting, jeg har købt inde i beauty shop, det er min Nivea Soft. Jeg vil lige vil sige Nivea Soft Rose. Nivea Soft, og den ser bare sådan ud. Og jeg brugte den faktisk her til morges. Altså, jeg har også købt en anden creme i Tyskland, og den bruger jeg om aftenen. Og så bruger jeg den her om morgenen, og så bruger jeg min duft, når jeg bagefter jeg skal bade sådan body lotion. Og ja, den dufter bare sådan ret sådan mormoragtigt, men alligevel ikke. Men ja, den dufter sådan ret mormoragtigt, men alligevel ikke. Jeg ved ikke lige. Og der er 200 ml, og hjemme i Danmark koster den 50 kroner, og så koster den kun overvej det lige 23 kroner, så det var virkelig billigt, så du kører bare ikke stå for. Det kunne jeg ikke med min baby. Næste ting, jeg købte i beauty shop, det er min green parfume. Som ja, bare er en parfume. Jeg køber altid parfumer i Tyskland. Jeg har også købt en anden parfume, som jeg nok kommer med i en anden video. Den har det er min lover. Jeg køber altid parfumer i Tyskland. Ja, den er bare sådan.
Og det er en efterligning af DKNY, og den hedder ikke DKNY eller sådan noget. Min kusine kalder det DKN eller sådan noget. Men det er efterligning af DKNY, og det er det, det hedder. Men ja, så trækker man bare sådan et æble, og så dufter man kun god til, virkelig. Og så kommer det sådan tilpas meget ud. Jeg tager sådan 2 sprøjt, og så en her så. Ja, der kommer virkelig tilpas meget ud, og den dufter varm. Gule. Der er 100 ml, og der var sådan et stativ, hvor der var parfumer. Det er kun 30 kroner, så det var virkelig billigt. Og den har købt bare alle i Danmark og sådan noget. Og den er meget dyre i Danmark, så tænkte hvorfor ikke købe en tyve, når jeg altid køber parfumer. Jeg har en obsession med at købe parfumer, cremer og, læbepommader. Ja, den næste ting, jeg har købt, det var inde i. Hvis vi tager Flækgaard, så var jeg inde i Flækgaard, hvor jeg bare lige købte noget random, eller sådan. Ja, lidt random. Ja, jeg købte bare lige holde noget vattenblætter. Fordi jeg skulle lige have en backup, og så jeg spændte de her, de kostede 6 kroner, der er 100 i, så det var, dem fandt jeg bare lige. Jeg havde mange, jeg skulle bare lige have en backup, når jeg har brugt mere andre. Så dem købte jeg bare lige hurtigt. Jeg vil hente derovre. Næste ting, jeg købte, det er min Derma natcreme, som jeg er, og det er den, jeg også har købt. Og det er den, jeg så bruger inden jeg skal i seng selvfølgelig, fordi det er en natcreme. Og der er ikke så mange, der har det, sådan den nye variant, ting, eller hvad man siger. Det er den der Wow Man linje ting, og den er så ligesom ansigtscreme, den kan jeg også lige prøve at finde. Ja, den finder jeg lige. Okay, nu har jeg lige fundet ansigtscremen, og den tager bare sådan her ud. Og nu synes jeg lige prøve sådan. Ansigtscreme er bare for den der Ego-linje, og ja, den dufter præcis af det samme, men jeg har bare lige købt den her Derma. Det er bare den der fra Derma, som vi lige har set. Den koster 20 kroner, så det var virkelig billigt, og det er bare den der fra Derma. Så ja, det dufter det samme. Det dufter ikke sådan noget, men den er virkelig en god natcreme. Eller jeg har ikke lige prøvet den endnu. Eller jo, jeg har prøvet den, og den blødgør virkelig godt og sådan noget. Så ja. Hvis I siger, at den er tysk, så køb den. Jeg vil have, I skal købe den. Ja, det var bare lidt træt. Ja, det var bare lige. Det var det. Ja, det næste ting, jeg har købt, det er sådan 2 Camille håndcremer. Og den er, nu klør mit øje lige. Denne her, den er til sådan tør hud, og den er sådan til mere blød-agtig hud.